Og du står bare og filmer. Det her, det går til Animal Planet. Softy, sig hej til YouTube. Hej. Fuck den back. That's very good. Hun tog min guitar og alt hvad vi har Kom nu, giv mig alt tilbage. Yo, what up YouTube? What up haters? Ass. Is it recording? Rammer jeg? Springen med den der forsmænd. Det er den 11. Prøv at tage en bid af det og se om det der flyvende kommer ud, og så tag den der skal og se hvad det er. Prøv at igen. Må jeg lige skal? Prøv lige skal kun. Jeg kan ikke lide. Kan du lide det? Vent! Det er slik. Kan du lide det? Nok ud af den tid, så må jeg... Hallo. Okay, vi går på strøget. Batman er her. Batman er her. Også mig. High five here. Hej Batman! Okay, vi skal mødes med min familie til USA. Go hard, I Louis Vuitton-butikken. Hvor langt er det? Ja, bloggen bliver engelsk, fordi at de får USA. Men jeg har ikke... Lahat dyan may... Marlon to ano sa casa. Around 4, 5. Ako nang take a picture. Wanna take a picture? It's recording. Look. Is that a phone? Phone or camera to see? It's recording. Wow. That's crazy. Ano naman yan? Tignan mo naman, Edwin. Hvem er det? Hvem er det? Det er dig. Wait lang naman. Hi. Ano ba video? Yeah! Hello! Hi! Video pala. Vil du komme til? Vil du ikke? High five. High five! Kom igen! Follow five baby. Asan na siya? Ikke find ham! Der! Det er samtidig som Batman. Han er! Eller det er færdigt. Der er mange mennesker. Walk and strut. Det gør sådan her. Jeg sætter dig på den der pande, men vi tænder. Ja, og så bliver du til sådan en pandekage. Vi gælder pandekage. Lige slå deroppe. Til. Hej. May English translation naman dito sa akin. Nasa kabeta. Du falder ned lige om lidt, mand. Nej. Kun dig. Nej. Kun dig. Nej. Kun dig. Nej. Hvorfor må du love? Say hi. Hi. Salad and kebab. I wanna order. Men skal vi... Det er stadig video. Hvad laver du? Det er fordi dine fingre er for. One shaky video.
Kaya, kan bumigit. Ayan siya. May mamesis kami. Kig på her. På her, ikke på den her. Jeg vil. Ja, du må ikke slikke på den. Okay, vi stopper den. Sig hej. Hej, så yes, Lola. Good night. Lola. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Now we're going to McDonald's. You gonna sneeze? Felix, stop no. I should have got that in video. Look at that little fella. Filmer jeg over? Jeg ved, hvor vi skal hen. Hun er bare crowd. Yay, endelig når jeg skal på film. Leroy! Sådan. Hej med dig. Hej med dig, det er Lille Freitag. Hej. Hej med dig. Nej, hvad? Hvorfor? Det er da sjovt. Det er et monster. Den er ikke så... Min kæreste. Oh my god. Hi. So cute. Hi, we're on the way to moi. Skal jeg gerne gå Vesterhavn? Okay, så hvad har vi lavet i dag, som vi ikke har filmet? Vi var på restaurant, det ved ikke om jeg nåede at filme. Filmede vi det? Det var vi monkey, mens det regnede rigtig meget. Men jeg kan filme mere på torsdag. Metro time. Nej, du kan ikke sidde her. Det er, vi skal sidde her. We're in the metro. Jeg skal lige se, om vi kan. Så goodbye.